Live fra Langelandsfestivalen. Du lytter til Festival Radio Diablo. Så sidder vi endnu en gang her i Bandland under Langelandsfestivalen, og denne gang, jeg ved, jeg har haft mange på besøg, mange kunstnere op i området her, men jeg er nødt til at sige, at jeg sidder sammen med den vigtigste person af alle, nemlig Ulla Filtenborg. Kendt af alle som Ulla hende, der sørger for alt. Ikke Ulla? Velkommen til. Jo, tak skal du have, Poul. Hvordan er det at være den, der styrer det hele her? Altså, nu kan jeg jo sige, at nu siger du styrer det hele. Nu er det jo herinde i Bandland, at jeg holder til, og jeg styrer jo ikke det hele selv. Det gør jeg jo sammen med mine ledere og med alle de fantastiske frivillige, vi har på festivalen, som arbejder i Bandland på vores forskellige områder, og vi har ca. 130 af dem. De gør en stor indsats, og ikke mindst de ledere, vi har, gør en rigtig stor indsats. Ikke kun i den halvanden uge, vi er herovre på festivalen på Rue Mark, men også i løbet af året, for at få sådan et sted som det her, og sådan en butik, som vi har, op at køre, så kræver det også en masse forberedelse. Varerne, de kommer ikke af sig selv, og lister, der skal skrives, og skilte, der skal laves osv. Så det forbereder vi jo i løbet af foråret. Så der ligger en masse kræfter bag, og det er jo ikke kun mig, der gør det alene. Hvornår går du i gang med forberedelserne? Jamen, det gør vi faktisk. Vi starter med at evaluere, når vi kommer hjem. Så holder vi måske lidt festivalpause og lige sunder os lidt, og så begynder vi omkring jul og nytår, januar, at kigge på personale. Vi er jo rigtig glade for at have genganger på personalesiden, fordi så er der jo noget kontinuitet, og så går det jo rigtig godt, når man ved, hvordan proceduren er. Og rigtig mange vender heldigvis tilbage og vil gerne arbejde i de teams, som de har været i herovre. Nogle ønsker måske at arbejde på et andet område, og så kommer der nye til. Så det starter vi med at arbejde med. Så skal vi jo efter det, så der er jo selvfølgelig også et årsjul for festivalens ledelse, som vi indgår i forhold til at bestille det, vi kalder stort grej og småt grej, og hvad der ellers kan være. Det er jo generelt for alle festivalens områder, så det indgår vi jo også i med at bestille de ting, vi skal bruge. Og når vi så kommer lidt længere frem, så begynder vi jo på det, som kendetegner Bandland, og det handler jo om artisterne, deres kontrakter og det, der hedder rider, begynder at komme ind, og dem læser vi jo så igennem, laver oversigter over det, og til allersidst, så begynder vi jo så at bestille de varer hjem, så vi sikrer, at vi har styr på alle de ting, som artisterne har bestilt. Hvad sker der så sådan på sådan en dag, hvor der kommer en artist? Hvis jeg nu kommer ind, for eksempel, så henvender man sig her i informationen og siger, jeg er den, og jeg skal spille klokken det, eller hvad? Hvad gør I så ved vedkommende? Ja, så starter det jo med, at du faktisk hjemmefra har fået noget information fra os på mail om noget praktisk info, og vi byder dig velkommen, at du kommer den og den dag. Vi har styr på, vi har været i dialog med dig om, hvor mange I kommer, hvor mange artister du har i dit band, hvor meget crew og teknik, og du har måske også nogle gæster, som du gerne vil have, at du får med herind. Det kan være din familie osv. Det får vi så styr på i vores database. Vi sender dig også en køretilladelse, så du også kan komme ind igennem portene, fordi vi kan jo ikke have enhver holdende herinde. Så meget plads har vi ikke, så det skal vi jo også, det skal vi også være, skal man sige, have styr på praktikken omkring det. Så kommer du ind igennem vores check-in, og så får du et armbånd på til den pågældende dag, hvor du skal spille, og den har vi så styr på i forhold til, hvilken scene du skal spille på. Og så får vi tjekket dine øvrige artister ind, eller dit crew ind, og dine eventuelle gæster ind. Så bliver der givet en besked fra det område over til det område, vi kalder Bandcare, og det er dem, der care about artisterne. Og de vil så vise dig ned til dit dressing room, som er det, vi ser hernede. det kan du se, jeg er nede bagved, ja. Der er så gjort klar, fordi vi ved hjemmefra, hvornår du kommer, og det har du måske også været i dialog med os omkring. Så er der nogle af medarbejderne, der så viser dig ned til din vogn, og så skulle alt gerne være, som du har bestilt det hjemmefra. Og det kan jo være alt lige fra catering, det kan være bestemte typer af mad, det kan være bestemte typer af drikkevarer, og det kan være, at man ønsker nogle helt andre ting. Det kan være, at håndklæderne helst skal have en bestemt farve, fordi okay, at det bruger man. Der er også nogen, der bruger noget andet end håndklæder osv. Så det det håber vi rigtig meget og gør rigtig meget ud af, at vi har styr på. Er du ude for samtidig, at folk ikke de går ud og laver en fest ud af det, at du ikke kan få dem smidt ud af deres vogne, fordi du har jo unægteligt nogle andre, der skal ind også? Hvad gør du der? Der har jeg en af mine ledere, som hver dag sidder og knokler om aftenen med at lave næste dags vognoversigt. Og det betyder, som du selv er inde på, at der skal være nogle gange både dobbelt og trippel på vognene.
Så vi siger jo på en pæn måde og venligt til vores artister, at vi tænker, at hvis vi er lidt presset, at de kan være der til klokken det og det. Selvfølgelig i sådan, hvad skal man sige, behagelig tid efter deres show, så de lige kan nå at klæde om, eller nogen skal tage et bad og så videre. Og så henviser vi dem ellers til vores udeområder, vores loungeområder og vores restaurant, hvor de så kan trække ud, hvis det er, vi har brug for vogne til andre artister. Og det, man skal tænke på, det er, at artisterne er jo kollegaer og ser hinanden rundt omkring, så de har jo også respekt for, at det spiller for dem selv, og det skal helst også spille for de andre. Så det oplever vi ikke nogen udfordringer med. Det kan de sagtens se fra andre side også. Hvor mange år har du været med, Ulla? Jeg har været med fra festivalens andet år, så jeg har været på Langelandsfestivalen i rigtig mange år. Jeg har ikke altid lavet Baneland. Jeg har lavet noget, der hed festivalens købmand, der hed Kromager, som vi opfandt en gang, som var til stor gavn for gæsterne, at de kunne handle købmandsvarer på festivalen. Og så har jeg lavet Baneland i 12 år, og så har vi fået integreret flere områder, som vi synes giver mening at have, blandt andet vores banecheck ind. Så har vi fået et større barområde, og nu har vi som noget nyt i år også vores giraflimousine og vores girafmaskotter tilknyttet hernede. Og så har vi noget skybar ude på pladsen, som vi også styrer, som er virksomheder og leverandører, der kan, og i øvrigt festivalgæster, der kan købe sig til et arrangement og få en særlig god udsigt til et show på scenen. Jeg tænker på, at det er sådan, når man så er færdig, så tænker man, pyha, men så kommer den der omkring juletid, ikke? Så begynder man at, og så kan man næsten ikke, så kan det ikke gå hurtigt nok, nu så skal man i gang igen. Man bliver aldrig træt af det, hvad? Jeg tænker, at der er jo rigtig mange, der spørger mig, hvis man har en travl hverdag derhjemme, hvordan man så også har overskud til at bruge sin sommerferie sammen med sin familie og nære venner i øvrigt hjemmefra på at lave festival og være aktiv, for vi kommer heller ikke sovende til det. Vi har også nogle lange dage og bruger en masse krudt og fysik på det. Men jeg tænker, at jeg tror, man mærker det indeni, hvis det er, at nu er det ved at være slut. Det tænker jeg, det kommer nok helt af sig selv. Omvendt så har man det måske sådan, hvis man har været herovre i rigtig mange år, og at Rue Mark er en del af ens sommerferie, så har man jo også, ligesom du og jeg, Poul, nogle relationer, hvor man skulle i virkeligheden ikke ses resten af året, men når man mødes her, så er det ligesom om, at man har set hinanden i går. Det er sådan en stor familie, så jeg tænker, så længe at man har en fornemmelse af, at man stadig er glad ved det, og som du selv er inde på, det skal lige lægge sig, man skal jo lige evaluere, og man skal lige synke det hele og have det lidt på afstand. Det er måske ligesom en artist, der har kørt en lang tur, og så sker der nogle andre ting om vinteren, og så er man klar igen. Så begynder man måske at kunne lide eller mærke savsmulen i arenaen igen og have lyst til det, ikke? Ja. Mm. I hvert fald glad for, at du vil blive... Jeg skal lige høre til aller sidst her. Har du haft nogle meget, meget specielle ønsker, sådan hvor du tænkte på, hold da op? Ja, altså man kan sige... Og du behøver ikke at nævne navnet, nej. Respekt for vores artister, så gør vi selvfølgelig ikke det. Men vi kan jo have sådan nogle små... selvfølgelig sørger vi for, at vi altid har styr på det, de har bestilt. Og så kan der jo være... Det er jo dagligdag for artisterne, så der kan jo ske alt muligt undervejs på en arbejdsdag, som det jo er for dem, ligesom der vil ske for os andre. Og de er jo ikke hjemme hos dem selv, så de er jo ligesom på farten. Så kan man mangle en snor til et bælte, der er gået i stykker, så man kan snøre ens bukser. Man kan mangle sikkerhedsnål, hårnåle, hårelastikker. Vi havde en kvindelig artist, der engang var på vej hjem fra sommerferie i det franske, og blev sat af sin familie her, som så kørte videre hjem, og hun støtte sig til sit band her. Og da manden var kørt, så var han også kørt med hendes toilettaske. Der måtte vi lige gå ind i vores egne gemmer og finde lidt, så hun kunne måske nette så lidt, som hun havde brug for. Og der var også noget med noget nyt neglelak. Så har vi måtte efterlyse en negletekniker ude på pladsen blandt publikum på et tidspunkt, hvor der var en, der kendte en, der kunne støde til og hjælpe med en negl, der var gået i stykker. Vi har været rundt på Villaveje, og det er så en del år siden, hvor det blev lidt mere brugt, at håndklæder skal have en bestemt farve. Og de skal gerne være hvide, man ønsker ikke, de skal være gule og grønne eller spraglede. Og det år, der havde festivalen lejet gule håndklæder ind, okay. Og det var fint nok for rigtig mange artister, men for en enkelt artist ønskede man noget andet. Så jeg havde nogle medarbejdere, der tog sagen i deres egen hånd og løb med et par sække op og ned af Villavejene og spurgte, om man kunne undvære et par hvide håndklæder. Og så endte det med, at vi havde 20 hvide håndklæder. Så gik alt op. Så sådan har vi nogle forskellige udfordringer, men...
Vi har den indstilling, at vi vil gerne gøre artisternes besøg godt her. Det er deres hverdag. De skal have den til at fungere, og det gør vi en stor indsats for, så vi sørger for, at vi kan løse, eller gøre vores yderste for at løse alt det, der overhovedet er muligt. Og når du siger det, så er det også, når du siger alle de der ting, og I gør det, så de har det rigtig, rigtig godt, så kan de også præstere bedre, og så er publikum glad, og så er alle faktisk glade, Ulla. Lige præcis, ja. Det var hyggeligt at snakke med dig. Ja, tak i lige måde, Poul. Fortsæt god festival. Ja, tak i lige måde. Live fra Langelandsfestivalen. Du lytter til Festival Radio Diablo.